Internet of Things, Virtual Reality, kunstig intelligens og Big Data. I medierne der kan vi hver eneste dag læse om, hvordan en ny teknologi den radikalt vil ændre vores hverdag. Det kan være ret svært at få et overblik over de her nye teknologier, der dukker op i horisonten. For hvilke teknologier er egentlig vigtigst? Det har jeg forsket i de seneste 3 år. Mit navn er Sissel Ernstsen, og jeg har netop afsluttet min erhvervs-PhD, som tager udgangspunkt i bygge- og anlægsbranchen. Resultatet det blev 22 Technology Cards, som er inspireret af 80'ernes bilkort. De gør det sjovt, og de gør det nemt at få overblik over fremtidens vigtigste teknologier. Teknologikortene bruges i workshops, vi kalder tech sessions. Over 250 personer fra 40 virksomheder har allerede prøvet en tech session. Workshoppen er beregnet til 3-50 deltagere og fungerer godt både fysisk og virtuelt. En tech session den giver overblik, og den kvalificerer jeres strategiske beslutninger. Teknologikortene de bygger bro mellem ledere og teknologientusiaster, og I får et inspirationsboost og masser af gode idéer til, hvordan I kan bruge digitalisering og drage nytte af det i jeres virksomhed. Så vil du have styrket din digitale forskningskraft?